Jeg har Rasmus. Jeg skal så forklare noget om den nære astronomi og hele det astronomiforløb, som vi nu har haft om. Og mit kreative projekt, mit kreative projekt, der har jeg så valgt at lave en video, hvor jeg ligesom redegør for de spørgsmål, som du har givet os i opgavesættet. Og så er der selvfølgelig nogle få ting, som jeg ikke lige har fået med, da jeg virkelig prøver lige at holde mig inden for rammerne, altså de 6 minutter, vi har med at gøre med, hvis vi laver en video. Så og jeg prøver bare lige at lave et one take, så vi prøver at se, hvor godt om det lykkes for mig. Jeg prøver bare at springe ud i det. Og det er så ting, jeg vil redegøre for i den her video. Det er blandt andet, hvordan længde- og breddegraderne er indrettet, hvorfor vi har nat og dag, hvorfor de ikke er lige lange, hvorfor vi har sommer og vinter, hvorfor det er varmere om sommeren end om vinteren, månens bevægelse og omløbstid, månens faser, hvorfor henholdsvis solformørkelse og måneformørkelse opstår, og hvorfor det er forholdsvis sjældne begivenheder. Og så til det første punkt, hvordan længde- og breddegraderne er indrettet. Og breddekredsene, det er de linjer i det globale koordinatsystem, som forløber parallelt med ækvator. Og på en globus, der ses de som cirkler, der går rundt om jorden vinkelret med længdekredsene. Og det kan vi så se på billedet her, som jeg lige har fisket op for Google Earth. Og breddekredsene, de har samme indbyrdes afstand over alt, nemlig 111,12 km. Men til gengæld bliver det kortere i omkreds, jo nærmere man kommer på polerne. Og den længste, det er så ækvator, den længste breddekreds. Og breddekredsen, de udtrykker stigende afstand fra ækvator med stigende gradtal. Breddekredsene nord for ækvator benævnes som nordlig bredde, ligesom breddekredsene syd for ækvator benævnes som sydlig bredde, og så ækvator er så midterbredden. Og så videre til næste. Hvorfor vi har nat og dag, og det er så ganske kort det her. Men jorden den roterer selvfølgelig hele tiden, og når halvdelen af jordens overflade ikke bliver dækket af jordens stråler, så er det det, der selvfølgelig gør, at det bliver nat. Fordi at jordens stråler og lys ikke rammer som sådan jorden, som set på det her billede, hvor jordens stråler rammer jorden, og der kan man så se, at det er dag, og alt det mørke, der kan man så se, at det er nat. Og så videre. Hvorfor er dag og nat ikke lige lange? Solens overflade, som sagt, den rammer over 50% af jordens overflade. Men samtidig med at jorden roterer, bevæger den sig også i en cirkel rundt om solen. Omløbstiden for jordens kredsen rundt om solen er lige omkring svarende til et år, altså sådan omkring 365 dage. Jeg ved ikke lige helt det præcise. Men omkring kredsen omkring solen, der fastlægger en plan i rummet kaldt ekliptikas plan. Havde jordens akse stået lodret på den her plan, vil der ikke være forskel overhovedet på årstiderne. Men grunden til det er, at da solen altid vil have stået lodret over for ækvator. Men vi ved dog ikke, at det er tilfældet helt præcist. Jordens akse hælder nemlig 23,4 eller 23,5 grader, som vist på en figur, som jeg vil gerne vise senere. Dermed, der jordens nordlige halvkugle til sider vil være tippet mod solen, mens den et halvt år senere vil være tippet fra solen i sin kredsen omkring det. Og hvorfor findes der årstider? For eksempel, hvorfor har vi nu sommer og vinter? Og grunden til det er så på grund af, at årstiderne simpelthen skifter, og det er på grund af jordens hældning. Samtidig med at jorden den bevæger sig rundt om solen, så roterer den også sig selv i en akse, der hælder cirka 23,5 grader. På grund af denne hældning skiftes den nordlige og den sydlige halvkugle til at pege mod solen i løbet af jordens kredsløb eller om solen, og det oplever vi så som årstider, som set ligesom på det her billede med de forskellige jævndøgn. Og når et halvt år senere, når jorden den er nået over på den anden side af solen, så nu er den sydlige halvkugle, der peger lige mod solen, mens den nordlige halvkugle ligger i skygge. Derfor bliver det forår og sommer. Så for eksempel i Australien eller Sydamerika, der har de måske efterår og vinter, mens vi har faktisk sommer eller forår, hvilket er lidt underligt at tænke på. Og hvorfor er det så varmere om sommeren end om vinter? Og det er så ganske enkelt og kort.
På et år, der bevæger jorden sig rundt i sin ellipseformede bane om solen. Set på dette billede, der jorden roterer rundt om solen, og vi har skiftende årstider, fordi jorden roterer rundt om solen i en akse, der hælder. Og derfor der får Danmark mindre sollys om vinteren, end vi fx gør om sommeren, og derfor der bliver det så varmere for os. Yes. Månens faser. Månen, det er så vores nærmeste nabo, og den kredser nu skal jeg lige udtale det her ord rigtigt. Ellipseformet bane omkring os. Den omløbstid omkring jorden er cirka 27 døgn, altså tæt på en måned. Og månens omløbstid danner desuden baggrund for årets inddeling i 12 måneder. Men på en nat, der får vi en tilfældig aften, når vi ser op på månen. Der har den sjældent det samme udseende som sidst, ligesom man kan se på de her billeder. Og nogle gange, der kan man se hele måneskiven lyse, og det kaldes så fuldmåne. Men ofte vil månen slet ikke være til at se, som man kan se sådan på en nederstående figur. Og det handler om, hvornår månen den sådan ligesom kredser, og hvornår hvilken fase den som sådan er i. Og månens fase, det skyldes, at vi kun kan se den del, som solen oplyser, som det også fremgår her på de forskellige figurer. Vil sollyset kun ramme halvdelen af månen ad gangen, men på jorden, der kan man ikke se månen hele tiden. Yes, og jeg kører lige videre. Og det er så til den sidste. Hvordan henholdsvis solformørkelse og måneformørkelse opstår. Yes. Når vi ser en solformørkelse, er det fordi månen befinder sig mellem solen og jorden, og derfor skygger for solen. I sjældne tilfælde vil månen dække hele solskiven, og vi oplever en total formørkelse, og det kan vi se på her en af de nederstående figurer. Og der er så solformørkelsen, det er her den så illustreret. Og en måneformørkelse, der ser vi derimod, når månen befinder sig i jordens skygge. Dette fænomen finder kun sted under en fuldmåne. En måneformørkelse kan i modsætning til en solformørkelse ses fra jordens natside. Måneformørkelsen er ligeledes illustreret på overstående på de forskellige sådan, figurer, vi har her. Grunden til, at begge fænomener sjældent indtræffer sig, skyldes, at månens baneplan ikke falder sammen med jordens. Solen kan derimod belyse månen, uden at jorden kommer i vejen, og omvendt. Og det var så det, jeg havde, Rasmus.